Det er Christen. Hej, skatter. Du har da kørt stærkt, hva'? Løgnhals. Nej, jeg har læst telegrammer. Forresten, Christen, jeg synes lige, du skal ringe til far. Han synes måske, det er lidt underligt, at... Christen? Er der noget galt? Du lyder så mærkelig. Nej, det går fint. Det er selvfølgelig bare lidt underligt at være her igen. Ej, det er bare kørende. Ved du hvad, skat? Jeg bliver altså nødt til at løbe nu. Ja, og også kys til dig, ja. Hej. Hvad med din bror? Jeg bliver ikke i det her hul mere end et par dage. Jeg skal være tilbage i København i overmorgen. Ja, så kommer du nok til at tage ham med. Hvad fanden plejer jeg at gøre? Der må sgu da være et hjem eller noget. Hvis der er familie, så plejer vi ikke gøre så meget. Der kan godt gå et par måneder. Vi er på landet, Christen. Ja. Tak fordi du ringede. Der er også nogen, der klarer det privat. Får en hushjælp. Nu er jeg råd til det. Jeg ringer til dig, hvis jeg får brug for dig. Det tror jeg bestemt, du gør. Du er stadig mukken over, at jeg nappede hende, din lille veninde med ballonhofterne. Vivi. Hun sang som en nattergal, når hun fik bajassen. Du hørte hende vist aldrig synge, vel? Fis nu af med dig gerne. Rode. Rode. Hej. Kom så her, Rune. Kom her. Kan du høre, hvad det er? Prøv at se. Jeg kan stadigvæk huske, hvad din livret er. Hvad? Ja, den kan jeg også huske. Au, du har fået hårde fingre, Christen. De er blevet hårde.